Hvem snakker du med, skat? Snakker du med Millie? Er I bare gode sammen? Ja. Millie har det godt. Og stærk. Og du er stærk. Har lige fået en epidural. For noget tid siden. Og det hjælper meget på det, ikke? Men det lever stadigvæk. Det er stadig ondt. Og Millie rumster rundt derinde, kan man se. Er lattergassen din bedste ven? Og lad pusten i hovedet engang.